det var et måske lidt ensidigt kulturliv, vi havde, og det er en ensidig refleksion af den mangesidede virkelighed, som vi jo lever i Danmark. Ja, vi er på vej ud over kanten i den måde, vi dækker nyheder på. Det er ikke til gavn for de samfund, vi tror, vi servicerer. Når jeg går på gaden blandt danskere, så er det sådan, så er jeg indvandrer, og når jeg er i skole blandt indvandrere, så er jeg dansker, så er jeg den der totalt hvide dreng. Kan man godt være troende muslim, altså respektere Koranen, samtidig med, at man går ind for demokrati? De to ting er ikke forenlige i dag. Ja, det er jo det, der virkelig er rigtig ærgerligt, det er, at vi i Danmark har Dansk Folkeparti, der har sådan jerngreb omkring regeringen på de her spørgsmål. Det er også politikere fra mange af de andre partier, som tillader, at de som går ind på deres præmisser i diskussionen, i stedet for at tage en anden diskussion. I stedet for at sige, at det ikke er det, der er problemet, nu diskuterer vi det, som der er det rigtige problem. Altså hvis man ikke får gjort noget ved integration på arbejdsmarkedet, så kan man godt glemme alt om vellykket integration. Integration burde gå på begge veje. Man må åbne sig på, altså når man siger integration, så skal man integrere to ting sammen.